genbruge den til 5 kroner. Nej, nej, det her det er jo ikke powder. Fuck, hvor er det frøde. Godmorgen alle sammen. Jeg står lige og skal til at lave min skincare og lægge lidt makeup. Det her det er blevet min nye sådan makeup skincare ting, når jeg skal have mit pandehår væk. Det er den, jeg købte på Bali. Sådan en lille pump Purine, jeg synes, er så cute. I dag er det lørdag, og jeg tror, det var til Vejle med min mor og far i dag. Og så skal vi kigge i lidt genbrugsbutikker. Det var egentlig også meningen, Holly hun skulle med, men hun endte med et eller andet at sove i et telt med nogle af hendes venner. Okay, skincare done. Så tænker jeg også lige at tage lidt makeup på. Mest bare lige oven på mine akneer og sådan noget. Det er sådan, for tiden, så har min akne egentlig ikke været særlig slem. Lige nu har jeg nærmest ikke noget akne eller sådan. Jeg ved ikke, hvor godt man kan se det, men det er ligesom bare, altså der er ikke nogen bumser her. Det er bare alt sammen sådan, ah. Men jeg tror bare lige, at jeg vil lægge lidt makeup og så ses vi bagefter. Så jeg lige fået gjort mig klar. Det her, det blev the outfit. Man kan ikke se det hele, men altså, jeg kørte sådan lidt basic rød tema. Jeg har lige fået lavet mig noget morgenmad, og så her, når jeg har spist, så kører vi egentlig bare afsted mod nogle genbrugsbutikker. Og de slags genbrugsbutikker, vi skal i, det er sådan, de der sådan lidt mere billige nogle. Det er ikke sådan noget Prag og den slags. Det er mere sådan noget rød kors, blå kors. Så det glæder mig sindssygt meget til. Man plejer tit nemlig at kunne finde noget mega nice garn i de typer genbrugsbutikker. Og jeg tror vist, at den blå kors, det er vist en helt ny genbrugsbutik. Eller sådan, den er en måned gammel eller sådan noget. Så det bliver ret spændende. Jeg ved ikke helt, om jeg vil få den brugt, men jeg synes faktisk, at den her den er ret sød. Den koster dog 90 kroner. Jeg ved ikke lige, hvad det er for et mærke. Den her, den kunne være mega cute med en lille plante i eller sådan noget. Jeg synes altså, man kan finde sådan nogle vildt flotte kopper i genbrugen. Jeg drikker bare ikke te eller kaffe eller noget i den dur, så det er sådan, men 5 kroner. Okay, i den her, der har de lidt garn, men det er meget sådan juletema, føler jeg. Det er alt sammen sådan rødt og hvidt. Altså det her, det så jeg så mange videoer af, da jeg var mindre. Jeg fik faktisk også købt et sæt, men altså er der noget inde i? Fordi jeg kunne godt lidt overveje at købe det. Det er, hvor det er sådan noget pulver, man skal blande med vand, og så kan man lave sådan nogle mini-burger og pomfritter og cola. Ej, den her butik, den er vildt nice. Det var sådan et stort rod på den gode måde. Små fingerbøl, de er virkelig søde. Er jeg kikset, hvis jeg siger den her? Den kan sådan lidt noget, men ikke sådan, ikke 100%, men de her knapper er sgu lidt seje. Oh nej. Jeg vandt det igen brugen til 5 kroner! Kan du ikke huske, at vi altid så det? Jo, men tror du ikke, det er expired? Jo, der står det expired. 2016. Men altså, man kan jo alligevel ikke sådan, altså det smager jo ikke godt, det er bare sygt sjovt at lave. Hvor var det, vi købte den? I USA. Ja, der lavede selvfølgelig, at vi lavede mange sådan nogle. Nej, vi lavede kun én. Vi købte én, og så tog jeg den med hjem. Det var jo meningen, at vi faktisk kun skulle i genbrugsbutikker, men så kom vi lige forbi ind på gågaden, og jeg skulle bare have de her sko. Fordi jeg har længe godt ville have nogle sådan nye sådan gåsko. Ej, jeg er bange. Jeg tror, du kommer til at synes, de er f***, men jeg synes, de er så seje. Er de ikke cool? De kostede ja. 1500. 1500. Og de er fucking gode at gå i. Altså det er jo til, når vi skal ud på nogle gåture, lange gåture og sådan noget. Jeg endte faktisk ikke med at købe så meget i genbrugsbutikker, men jeg købte en lille halskæde til, jeg tror det var 35 kroner. Jeg købte en lille kåb,
Eller sådan, jeg tror, det er til fløde, men jeg ja, det er til fløde. Altså, jeg tænker bare at bruge den til sådan en plante. Men ja, jeg tror, det er til sådan kaffe, sådan fløde. Et lille sådan hjertevedhæng. Jeg synes bare, det var ret cool. Jeg tænker at hænge det op. Ja, jeg havde lidt tænkt på sådan at bruge det som halskæde, men det var meget tungt, så jeg tror, jeg hænger det op på mit værelse eller noget sted. Så til allersidst, det var heller ikke i en genbrug. Jeg ved ikke, det var bare sådan en random butik, hvor de havde smykker og sådan noget forskelligt. Er det en skål? Ja, det er en skål. Er der frugter på den? Ja. Der er et lille jordbær. Er den ikke cool? Til min morgenmad. Jeg elsker at spise havregryn til morgenmad. Det er seriøst det eneste, jeg får til morgenmad. Så jeg synes bare lige, at jeg skulle have lidt flere skål. Og jeg synes bare, den var mega cool. So that was my Vejlehaul. Så kan jeg gå og sove igen. Jeg sov faktisk også i bilen på vej. Gjorde du? Ja. Så nej. Okay, lad os lige prøve de her sko. Der er nok nogle lange snøre på den. Slay. Jeg synes, de er freaking nice. It's a new day. Jeg endte ikke med ligesom at filme mere, efter jeg kom hjem i går, fordi jeg var så mega træt. Så jeg tænkte bare lige her til sidst i videoen, at jeg vil lave en lille unboxing og prøve det her kit. Det tænker bare, at vi åbner. Så vi har the powders. Så får man en lille ske til at dreje rundt med. Man får en lille kniv, en lille kop til colaen, og så får man ligesom den her, hvor man skal lave tingene i. Og noget af det skal i mikroovnen, så jeg tror lige, vi går ud i køkkenet. Og så har jeg også med Google Translate lige sådan taget et billede af sådan bagsiden af kassen, og så fået det oversat til dansk, så jeg ved sådan, hvad fjanden jeg skal. Ellers så vil jeg overhovedet ikke fatte, hvad fuck det er, man skal gøre. Det ligner sådan nogle små nudelpakker, altså sådan det der pulver, man får med. Altså sådan, jeg ved ikke, hvad fjanden det er for en, jeg skal bruge, men jeg tror bare lidt, jeg håber på, at det er den gule, fordi vi skal lave pommes frites. Så jeg har fået klippet dem her ud, og så tror jeg, jeg skal starte med at putte den gule ned i den her. Og så skal der så to og sådan nogle her med vand i. Nu putter jeg den så i mikroovnen. Der står ikke, hvor længe det skal have. Er det måske færdigt nu? Ej, det har fået alt for meget. Der stod jo ikke, hvor længe det skulle have, så nu ser det sådan her ud. Nu skal man så skære dem langs de her takker. Ja, sådan lidt. Skal vi bare lade som om, at det er en nugget i stedet? Fordi, altså, det kan man jo ikke det her. I tried, okay? Nu skal det her ind i mikroen, og jeg kom til at brænde det andet på, så nu har jeg bare ikke brændt det på den her gang. Det er også en dice, det er poppet op. Hvad er der? Ej, det her det er jo ikke powder. Hvad? Er det fordi den er så gammel? Jeg tror det der det er colaen. Den er solid. Hold en er godt i gang med osten. Nu skal vi bare lige have lavet noget ketchup. Okay, hold lige have lavet ketchup, jeg har lige lavet colaen. Eller faktisk brus i det. Fuck, det dufter godt. Det dufter bare helt normal ketchup. Nu skal vi bare have the assembled the burger. Det bliver en Big Mac. En god bun. Noget cheese. Og så lidt ketchup. Shit, den er tyk, den her burger. Men det er en Big Mac, siger jeg. Der skal godt med ketchup. Og så en god cola til. Så skal vi bare lige have pommes fritterne, Holly. Fuck, hvor er det frøde. Ej, skal jeg virkelig æde af den? Ja. Han ved, Emily. Det er 7 år for gammelt. Emily, jeg passer lige ved. Jeg lige drikker det kold. Hvad smager det af? Det smager bare ketchup. Det smager altså, bare ketchup. Det smager faktisk af burger. Altså det smager ikke af sådan slik eller sådan. Vi synes også, den var sådan lidt tyk, den her burger, ikke? Men det er fordi, man skulle skære den over, som det var meningen, man skulle lave to, jo. Jeg har bare lavet en giant ass motherfucker. Skulle man lige friste til en pommes frites, der har fået for meget med ketchup? Prøv at smage kolen. Mmm. Mm-hmm. Down. Altså det er sjovt at lave, men fuck det smager dårligt. Især når det så er så 7 år for gammelt. Du smager 7 år for gammelt ketchup.